Hej så, jeg skal lave en venindetag, og den her gang er det med Alberte. Og vi laver en challenge. Og den challenge, det går ud på, at vi tager noget vand ind i munden. Og vand her, ja. Og så skal man kigge på hinanden, og man må lave alle mulige sjove ansigter og sådan noget. Og den, der først spytter vandet ud, har tabt. Så. Ja. 3, 2, 1, nu! Ja, vand! Fuck dig! Det er shit med sidste vand. 3, 2, 1, nu! LOL! Du har din iPad! Jeg vandt! Okay, der kommer snart nogle flere videoer på min kanal. Så Alberte har også lavet en YouTube-kanal. Den hedder Alberte Johannesen, ikke også? Johannesen. Og Alberte, mellemrum, J-U-H-A-N-N-E-S-S-E-N. vi skriver det ned i kommentarer, så gå ind og abonner. Jeg ved ikke. Gå ind og abonner på hende. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Gør det der, man Meget gør gerne. ind på hende. Jeg startede faktisk i forgår, så det var meget gerne. Ja, vi ses.